velkommen til Medicinsk Museums nye udstilling Balance og Stofskifte. Mit navn er Adam Becker, og jeg har været kurator på udstillingen. Vores nye udstilling Balance og Stofskifte viser to forskellige forståelser af kroppen fra medicinens historie. Den ene er den såkaldte humorale krop, og den anden har vi kaldt den kemiske krop. Den humorale krop er en model for kroppen, der går helt tilbage til antikken, og som ser sygdom og sundhed som flydende igennem fire kropsvæsker. Og er man rask, så er det fordi, der er balance i de her væsker. Og er man syg, så er der ubalance. I den kemiske krop, som vokser op sammen med den organiske kemi fra begyndelsen af 1800-tallet, og så langsomt udvikler sig igennem det 20. århundrede med molekylærbiologien, der ser man hele livet som en stor kemisk proces.